er det den 29. februar. Og I ved, hvad det betyder. Det er den ægte sjældne dag. For femte gang, så samles borgere over hele verden på den mest sjældne dato af alle. Og her i Danmark, der samles vi her foran Christiansborg og i Aarhus. Så selvom vi er sjældne, så er vi mange. Og selvom det er februar og koldt og vådt, så har vi varme hjerter og store forhåbninger. Det er derfor, vi er her. Vi er her sammen. Og om lidt skal vi ud og gå sammen. Vi skal bryde isolationen. Vi skal finde fællesskabet. Vi skal gøre opmærksom på os selv og hinanden. Ikke kun i dag, men også til hverdag. Det er jo det, der er vores ambition. Så tak fordi I er kommet, og rigtig god sjældne dag 2024.